Det gode råd til at få andre med på rejsen, når man gerne vil innovere i en stor politisk organisation? Jamen, det er jo historiefortælling, og det er også troen på, at man kan flytte noget. Altså, hvis man kan forklare sine medarbejdere, sin omverden, at hvis vi gør det her, så kan vi komme herhen. Alle vil gerne et sted hen. De kan bare ikke altid se, hvordan man skal komme derhen. Og egentlig er det gode argumenter, også at tale konsekvenser. Altså, hvis vi går den her vej, betyder det det. Hvis vi ikke gør det, betyder det det. Så det er at være mere forklarende og også historiefortællende. Det er faktisk meget ledende. Ja, det kan man sige. Du overlader ikke sådan lidt noget til uvidsheden og tilfældigheden, eller hvad de nu synes. Altså, så kan de jo ligesom vælge den ene vej, du har skitseret og forberedt dig grundigt på, eller den anden vej, hvor du også tydeligt har fortalt præcis, hvad der kommer til at ske. Ja, det kan man sige. Og så er det vel egentlig også, at det er jo måske i virkeligheden lidt manipulerende ledelse, at man har forberedt sig godt, men det er jo også baseret på indsigt og på gode forklaringer. Og det lægger jeg meget vægt på, at man kommer med noget indsigtsfuld argumentation for, hvorfor man skal bevæge sig den vej. Så du er også meget saglig i din måde at gå til problemstillingerne på. Så det synes jeg er den bedste måde at gøre det på. Og så skal der også være plads til kreativitet. Der skal altid være rum til kreativitet, ellers så kommer der ikke nogen gode løsninger. Jeg ved, du er gammel iværksætter. Ja. Hvad føler du har taget med fra din tid som iværksætter her ind i DBU, den store politiske organisation? Ja, men der tror jeg har taget hele den her forretningsudviklende del med, og det, at hvis ikke man forandrer, så sker der jo ikke noget. Altså, så det her med, at man egentlig skal, når man er iværksætter eller har entreprenørånden, så skal man ud på et nyt marked, og man skal overleve. Det er lidt det samme. Altså, når man er i et marked, som bare har levet i mange år, som fodbolden jo har, og forretning omkring fodbold, jamen det skal jo også fornyes. Og uden fornyelse, så sker der ikke noget. Så det er lidt det, jeg har taget med. Så jeg har det egentlig som om, det er min egen virksomhed, og det er det jo ikke. Men det er en rigtig dejlig følelse at have på arbejde. Det er det i hvert fald. Så gør man lidt mere for det. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at den måde, du forklarer din ledelsesstil på, og den måde, du er på i det hele taget, det oser jo af selvværd, og at du har et indre ståsted. Altså, at andre folk, de kan synes det, de synes, eller der kan ske det omkring dig, der nu sker. Men du går den vej, du går, og står ved den, du er. Ja. Jamen, jeg er egentlig meget den, jeg er, og det lægger jeg også rigtig meget vægt på. Det betyder meget for mig, når jeg skal tage beslutninger, og det betyder meget for mig at være ægte i forhold til dem, som jeg har omkring mig. Jeg tror, at jeg meget tidligt valgte at sige, at jeg er den, jeg er. Jeg ser ud, som jeg gør, og jeg vil meget gerne være autentisk i alt, hvad jeg foretager mig. Og når man indimellem kan mærke, at man bliver påvirket til, at det går ud over ens autenticitet, så bliver jeg provokeret af det til at finde tilbage til min autenticitet. Det er jo et dejligt sted at finde hen. Ja, det er faktisk meget rart. Det er der ikke nogen, der kan tage fra dig. Nej. Tror du kunne være lykkes med de ting, du har gjort uden det ståsted, den autenticitet? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, jeg hviler faktisk i mig selv. Jeg tror også på, at jeg kan inspirere dem, der jeg har omkring mig. Og så tror jeg egentlig også på, at det har gjort, at jeg egentlig ikke er bange for at ansætte nogen, der er dygtigere end mig selv. Jeg vil rigtig gerne have enormt dygtige folk omkring mig. Og de må meget gerne udfordre mig og være dygtigere end mig. Jeg tror også på, at du kan inspirere andre, og det er derfor, du sidder her i dag. Så du skal have tusind tak, fordi at du vil bruge din tid, og du vil komme herind og fortælle lidt omkring, hvordan du leder. Og Katja, hun er en af de ledere, som jeg synes er rigtig, rigtig dygtig, og som jeg også beundrer. Hvis du kender en leder, som du beundrer, og som du synes, at vi skal interviewe herinde i Empower TV, så tag vedkommende i kommentarfeltet hernede under, om det er på LinkedIn, eller på YouTube, eller Facebook. Vi ser det. Så tag den leder, du beundrer, som du synes, vi skal interviewe. Tak fordi du kiggede med i dag.